Det er der blevet tid til Kulturmagasinet. Velkommen til. De næste to magasiner skal handle om Strynø, og i denne her udsendelse der er besøg af den tidligere præst, Knud Nielsen, som har været præst på Strynø fra 1977 til 2009. Velkommen til, Knud Nielsen. Tak for det. Hvordan opdagede du Strynø? Jeg opdagede Strynø ved en tilfældighed. Jeg var blevet kendt til Ol og kiggede mig om efter et embede. Og der dukkede så en annonce op om, at man søgte en præst på Strynø, som også havde nogle forpligtelser på Langeland. Og den annonce reflekterede jeg på, og der er jo en lang ansøgningsprocedur om sådan noget, men den slap jeg igennem, og jeg blev så udnævnt til stillingen og tiltrådte den 1. januar 1977. Du kommer fra Vendsyssel, så det var vel en kæmpe omvæltning og geografisk at komme fra Vendsyssel til Strynø. Jeg kommer oprindeligt fra Vendsyssel, men inden jeg kom til Strynø, der boede jeg i Midtjylland. Ja, det var en anderledes oplevelse at skulle bo på en ø. Specielt var det noget, jeg var opmærksom på i starten. Og ikke mindst, fordi der også der kort efter jeg var kommet de første to vintre, specielt vinteren 1979, der var det isvinter. Mm-hmm. Og det betød jo, at færgen ikke sejlede i, så vidt jeg husker, 2 måneder. Og der færdedes vi over isen til Tåsinge. Fra nordenden af Strynø var det lavet, afmærket en rute til Tåsinge, hvor man kunne færdes på eget ansvar selvfølgelig. Mm-hmm. Det siger sig selv, at det var noget helt andet end det, jeg kom fra. Ja. Men det var også spændende, også fordi det naturmæssigt var meget overvældende. Ja. Men da du søgte stilling og fik stilling, hvad kendte du til Strynø på forhånd? Ingenting, må jeg sige. Altså, jeg må indrømme, at jeg måtte hen og kigge på et kort og slå op i registret for at finde ud af, hvor Strynø lå henne. Mm-hmm. Og så tænkte jeg egentlig, at det så ud til at være et lille overskueligt embede. Der kunne jeg jo altid, hvis jeg var så heldig at få stillingen, så kunne jeg jo altid, hvis jeg fik lyst til det, måske finde noget andet. Men det fik du aldrig lyst til? Nej. Hvorfor ikke? Jeg bor og fanget jo på den måde, at jeg befandt mig så godt. Dels en god bolig, nogle rare mennesker, nogle god natur, en god natur. Og så har det nok også noget at gøre med, at mine børn dengang havde 3 børn. De fandt jo hurtigt kammerater i jævnaldrende, og når man er i den situation, at man har små børn, så er det jo ofte børnene, der knytter nogle kontakter også for forældrene. Mm-hmm. Og det blev også tilfældet her. Så vi fik en god omgangskreds, og jeg fik et arbejde, som jeg var rigtig glad for og blev mere og mere glad for. Mm-hmm. Så der var ikke nogen motivation til at søge væk. Men hvornår finder du ud af, at nej, du vil godt blive på Strynø, eller er det noget, som kommer lidt efter lidt? Det kommer successivt. Selvfølgelig er det jo ikke alt, der er paradisisk ved at være sådan et sted, eller det er det jo ingen steder, men jeg synes, at øens kvalitet og ikke mindst befolkningskvaliteter bevirkede, at her slog jeg mere og mere rod. Mm. Men du var præst mange år på Strynø, også på Langeland og var provst. Ja. Var der stor forskel på at være præst på Strynø og på Langeland? Ja, der var jo en forskel. Altså, når man er præst på Strynø, så er man jo typisk landpræst. Rudkøbing er jo ganske vist ikke nogen stor by, men det er sådan den største by, vi har i nærheden. Og arbejdsvilkår der var jo ganske fortrinlige, også rare mennesker og rare menighedsråd og lutter gode mennesker. Men det var jo lidt anderledes, fordi dagligdagen i et bysogn er anderledes end dagligdagen i et landsogn. Altså erhvervsmæssigt, erhvervsstrukturen er anderledes, og det smitter selvfølgelig af på de mennesker, der er der.
Og man kommer vel tæt på sin menighed på sådan en ø som Strynø? Ja, det vil jeg sige, at man gør. Det gør man, fordi man som præst har kontakt med stort set alle mennesker på et eller andet tidspunkt. Og meget ofte jo i situationer, hvor folk er meget sårbare, enten i forbindelse med dødsfald eller i forbindelse med andre sådan ekstreme eksistentielle situationer. Og der synes jeg jo, at jeg følte faktisk en taknemmelighed over den tillid, som befolkningen viste mig i de situationer. Og selvfølgelig også, fordi de vidste, at jeg som præst havde tavshedspligt, og det er klart. Men der blev også knyttet mange bånd. Der blev nemlig knyttet mange bånd, som bar ud over den specielle situation, som, hvor vi nu lige talte sammen om noget sårbart, for eksempel. Mm. Ja. Så var der jo bånd bagefter os, og de bare lidt videre. Men det at være præst på en lille ø i 32 år, er det så ikke svært at se, at der kommer en anden præst til på et tidspunkt? Det har jeg ikke haft problemer med. Fordi der er jo mange præster, der egentlig søger ind til et andet sogn, når man er gået på pension. Ja, det har jo i mange, mange år været en uskreven lov, at når man forlod et embede, så forlod man også sognet. Men jeg har så tilladt mig at bryde den lov og blive boende, men har også allerede inden jeg gik af gjort op med mig selv, at når der kom en efterfølger, så skulle efterfølgeren sætte sit eget præg på det embede og være uafhængig af, hvad jeg havde gjort og hvad jeg mente. Mm-hmm. Og det har jeg ikke haft nogen problemer med, og jeg er kun glad for at kunne være blevet boende, og jeg har heller ikke heldigvis mødt nogen kritik fra mine to efterfølgere over, at jeg blev boende. Mm-hmm. Men du flytter jo til øen i 1977, men du er ikke den første, der bosætter sig på Strynø. Går vi tilbage i tiden, kan du sådan fortælle lidt om historien, hvornår de første bosætter sig, og sådan højdepunkter i øens historie? Ja, jeg flyttede jo til Strynø uden at vide noget om øen. Men hen ad vejen har jeg så gravet en smule i det, og som jeg sådan kan nævne, så er Strynø nævnes jo, så vidt jeg ved, første gang på skrift i Valdemar Sejers jordbog fra, ja, nu skal jeg ikke gøre mig klog på årstal, men omkring år 1400, hvis nok. Mm-hmm. Og der i nævnes det, at der hvis nok stort set kun findes hjorte på Strynø. Og så var der jo også, som bekendt på et tidspunkt, det var før den tid, tror jeg, vinterplagen. Jeg ved, der er en vindeby her i Svendborg, det er jo egentlig en vinterby. Ja. Ja, og de var jo sørøvere, der hervede og plyndrede, ligesom vikingerne før dem havde gjort. Og det betød, at de sydfynske øer var småt beboede, men efterhånden, som det blev mere fredelige forhold, så nedsatte man sig på de små øer, Strynø inklusive, og der levede man naturligvis primært af landbrug og lidt fiskeri, og man havde gårdene, eller det er måske så meget at kalde dem gårde, det som man havde dengang, men jordbrugene, dem havde man jo anlagt bygningerne til ind i byen, og så havde man jordlodet hist og pist rundt omkring på øen, og så havde man et såkaldt overdrev, som var fælles jordlod for alle. Men med tiden blev det jo en upraktisk måde at drive landbrug på. Og da Tranekær-greven i, jeg tror nok det var 1753, overtog Strynø, så lod han sin fremsynighed komme øen til gode, ved at han slog alle jordlodderne, de små lodder, sammen i en stor pulje, og divideret med antallet af gårde. Mm-hmm. Og så fik hver gård jo lige meget jord, og de, der så fik den lidt dårligere jord, fik så til gengæld lidt mere. Mm-hmm. Regnestykket kunne ikke gå helt om. Der blev nogle trekanter, hist og pist, og de blev så tildelt de jordløse inde i byen, dem der havde fiskerfamilierne eller andre, som havde et lille hus inde i byen. De kunne så have en ko,
ude på sådan en stump jord. Jeg har kendt en mand, som nu desværre for snart mange år siden er død og blev en gammel mand. Han fortalte mig, at han kunne huske fra sin barndom, og konerne inden fra byen havde været ude og malke koen, deres køer ude på de her små lodder. Så gik de med mælkespanden på hovedet og strikketøjet i hånden, og havde så været ude og malke den her ko. Men det er jo virkelig historie. Ja. Ja. Nu er ejendommen jo slået sammen. Nu er der jo ikke... Nu er der et par store brug på Strynø, og så er der nogle hobbylandbrug. Ja. Men hvis vi prøver sådan at se lidt på befolkningen, fra du kommer til øen i 1977, er der sket sådan noget med befolkningen? Ja, det er det jo. I 1977, der var alle de små landbrug på 14-15 tønder land. De var stadig i drift, men levede af det, hvad det ville være utænkeligt i dag. Og der skete jo så efter den udvikling, der var en udvikling, der startede med, at EF, som det dengang hed, og ikke før EU, ja, havde gav tilskud til, at man satte malkekvæget ud. Og det betød jo, at de der små brug, de startede i ruten der, og så gik det ned ad bakke for den. Så det vil sige, at alle de der små landbrugsfamilier, der havde klaret sig med sparsommelighed og dygtighed på de små brug, de gled ud successivt. Mm-hmm. Og så blev brugene enten sammenlagt, eller også blev de overtaget af mennesker med en anden beskæftigelse, skolelærer for eksempel eller noget andet, som så mere havde det som hobbylandbrug og ekstensiv landbrug med noget foravl og sådan noget. Og hvor mange mennesker bor der cirka på Strynø, da du for eksempel kom i 77 og så op til i dag? Ja, da jeg kom i 77, der boede der, jeg mener det var 246, og nu bor der et par hundrede stykker, plus minus et par stykker. Har så befolkningspyramiden forandret sig i de her 40-50 år, eller hvordan? Ja, det har den. Det har den nok. Jeg har ikke noget statistisk belæg for det, men sådan min fornemmelse siger mig, at der procentuelt er flere børn. Der kommer mange unge børnefamilier, og der har også været en vis tilflytning af pensionister og efterlønnere, som gennem en årrække har haft et fritidshus på Strynø, boet andre steder, men som nu efter de er kommet lidt op i årene, så har de resoneret, så kan man jo lige så godt bo på Strynø, bo godt og billigt, og bo i det hus, som tidligere var deres fritidshus. Så jeg tror nok, at man kan sige, at der er kommet den der gruppe af folk uden for arbejdsmarkedet, efter arbejdsmarkedet, og så er der den store gruppe af børn. Mm-hmm. Og de første år, jeg var der var der ikke mange, der var næsten ingen i alderen, vil sige, fra 16 til 25 år. Men det har ændret sig nu. Der er kommet flere tilbage af dem. Noget af det, vi blandt andet skal snakke om i det næste kulturmagasin i næste uge, det er det ejendommeligt, der er så mange forskellige nationaliteter på jeres ø. Ja. Hvad betyder det for en lille ø som jer? Jamen, det betyder i hvert fald det, at det viser, at man kan leve godt og tolerant med hinanden, fordi man i virkeligheden er meget ens, selvom man har lidt forskellige dialekter og måske også lidt forskellige hudfarver. Der har været en, synes jeg, perfekt integration. Og selvom man kommer med også for eksempel meget forskellige sproglige forudsætninger, vi har for eksempel en købmand, der er polak, og vi har en medhjælper i købmandsbutikken, der er japaner, de har jo ikke sprogligt set fået noget foræret, kan man sige, men de har gjort det rigtig godt. De har tilegnet sig sproget, og der er så også, når det har været nødvendigt, ved at udvise den fornødne overbærenhed fra kundernes side, hvis de ikke lige har kommunikeret præcist første gang. Så man har respekt for hinanden på øen? Det er absolut, ja. Det er absolut sikkert. Det har man. Ja.
Men når der kommer en japaner eller en polak eller, mm. eller noget andet, er det ikke svært at komme ind på øen, eller er I gode til at tage imod? Ja, det skulle du spørge dem om, men som jeg fornemmer det, så synes jeg, at der har været viljen til, og synes også, det er lykkedes at tage imod de udefrakommende på en god og åben måde. Mm-hmm. Vi skal prøve at snakke lidt om naturen. Det er vel også noget, du har vægtet mig ved, at du godt kan lide Stryne. Er det en dejlig natur, I har derovre? Kan du fortælle lidt om det? Selve øen, der jo er på knap 900 tønde land, det er jo et kulturlandskab. Sådan en vild natur findes ikke på Strynø. Men det er jo en ø, og det vil sige, at... Men det har du det vel godt med også? Det har jeg det rigtig fint med. Ja. Og det er noget af det, som jeg værdsætter, fordi det giver mulighed for at færdes på vandet. Altså, det er jo noget, som jeg har... I hvert fald jeg har haft stor glæde af. Altså lidt fritidsfiskeri og lidt... fritidssejlads i en lille sejlbåd, og jeg har haft rigtig mange gode naturoplevelser, både når jeg har fisket, når vi har sejlet, og når vi har, for eksempel når vi har haft børnebørn på besøg, så taget med ud og se på sæler, og gæs, om i vinterhalvåret er der jo ufattelige mængder af gæs, som vi har haft børnebørn med hen og kigge på. Det er jo sådan lidt af en overvældende oplevelse, når sådan en tusindtal flok gæs letter, så er det både larmende og visuelt overvældende. Og så har jeg vel også et meget rigt fugleliv? Ja, nu er jeg ikke ornitolog, men jeg har bemærket mig for eksempel, at vi får ravne på det seneste, mm-hmm. og vi har fået mange krager, og de viser sig blandt andet, vi kan sidde hjemme vores baggård og se, når ravne og krager hærger naboens valnødtræer. Ja. det er de rigtig gode til. Men du nævnte for lidt siden, sæler har I rigtig mange af dem. Dem er jo mange af. Og har vi nogen forklaring på det? Nej, altså sælen er jo for det første fredet. Og så er der gode levevilkår for sælerne på det lave vand bagved Stryne Kald. Senest vi var ude, min kone og jeg, der tror jeg, vi så omkring 20 sæler på en gang. Mm-hmm. Og der er nogle store sten der bag ved Stryne Kald, der kan man se, at de ligger og nyder livet. Ja. Hvor der i øvrigt også er havørne. Mm-hmm. Jeg var en dag ude og sejle en lille tur, og så jeg en af de der store sten. Det så ud, som om der sad en sammenkrummet menneske på sådan en sten. Så sejlede jeg derhen i nærheden. Da jeg så kom tæt på, så var jeg lettet der en havørn. Den er jo enorm. Ja, ja. Vingefang. Så det var ikke noget en person, det var en havørn. Men hvis jeg snakker lidt om dyrelivet, jeg tænker på, reven kan vel ikke gå over isen? Der er ikke så meget is i vore dage, og hvad med rotter? I vore dage er der ingen is, men det har jo... jeg har set rev på Strynø, og de var netop kommet over isen. Men en enkelt rev er jo et problem, der løser sig selv på et tidspunkt. Ja. Ellers så hjælper nogle jægere med til den. Mm. Og nu spurgte du til rotter. Dem er vi lykkeligt fri for. Der er ingen rotter på Strynø. Ja, det eneste, jeg engang har set, der kunne have været begyndelsen på en rotteplage, det var den gang, vi havde den gamle færge, der holdt, hvor der var korntransporter på færgen. Så dryssede lidt korn ned ad en vogn, der lå på dækket på færgen. Der var der en rotte. Mm. Men den kom fra bord. Den kom fra bord, ja. Vi snakker lidt om naturen, geografien, Strynø, men der er jo også nogle holmer omkring jeres hovedø, om jeg så må sige. Vi har jo nogle, om jeg så må sige, satellitøer. Det lyder flot. Ja. Strynø Kald, som er en lille ø på cirka 90 tønde land, med tre gårde, som nu alle er ubeboede. De var beboede til en gang i 60'erne. Men det blev det for besværligt at bo derovre, hvis man havde skolesøgende børn. I 1966 ophørte Strynø med at være en selvstændig kommune, og så skulle børnene først sejle til Strynø for at komme i skole der, og sidenhen sejle videre til Rudkøbing. Det blev for bøvlet. Mm-hmm. Så der blev øen så forladt. Ja. Men
Så har man en anden lille holm, der hedder Bredholm, på cirka 60 tønder land, som tidligere blev benyttet til høslet. Sådan, fordi hver gård på Strynø havde en lod derovre på omkring tønder land, og så sejlede man over og slog hø med læ, og sejlede det hjem i joller. Det var jo ufatteligt arbejde. Ja. Det gør man jo naturligvis ikke mere. Nu er det slået sammen i en pulje, så bliver det benyttet til afgræsning. Ja. Og så er der nogle flere små holme, hvor det samme er tilfælde. Lige tilbage til Strynø Kalv. Var der ikke noget med, at der boede en urmager derovre engang? Jo. Jamen, så vidt jeg husker, var det omkring år 1800. Rasmus Jensen hed han. Mm. Han lavede, hvor besynderligt det lyder der, på en lille tue ude i havet. Der sad han og lavede store standure, sådan lidt ala sådan Bornholmeure, men nu kan vi jo af gode grunde ikke kalde dem Bornholmeure, når de er lavet på Strynø Kalv. Men oppe på vores lokalhistoriske arkiv på Strynø, der har vi to eksemplarer stående. Han var jo en opfindsom mand. Det var ure med lodder, ure, der skulle trækkes op med sving, og han benyttede som lodder det, han kunne finde, det havde den rigtige vægt for, at de gik nøjagtigt. Det kunne for eksempel være hullekøer, sådan en sten med huller i, eller det kunne være noget andet med en passende vægt. Ja. I også noget, der hedder Strynø Bares? Ja, det havde vi i hvert fald. Hvad er det? Strynø Bares er en særlig art kålroe. Der var en landmand på Strynø, som var meget visionær. Han fremavlede den roesort, som kom til at hedde Strynø Bares. Det var den gang, hvor landbrugene stadig brugte kålroer. Det gør man jo ikke mere. Nu bruger man jo majs og ensilage og alt muligt. Ja. Men den blev så populær, den der Strynø Bares, at han dels blev millionær på det, og dels fik oparbejdet en eksport til Tyskland. Jeg har oversat nogle af de sidste forretningsbreve vedrørende salg af Strynø Bares frø. Vores præstegårdens gamle nabo, som var sønnen før omtalte landmand, han overtog ved farens død den her eksport af roefrø til Tyskland. Men han kunne ikke tysk, og jeg kunne en lille smule tysk, så jeg oversatte den her korrespondance for ham. Men til sidst var det jo kun nogle få kilo, der blev sendt til Tyskland, så det holdt jo selvfølgelig op. Ja. Jeg tænker på, når I bor på Strynø, kan I så få de dagligvarer, I skal bruge? Du er lidt inde på, der er en polak, som står for købmandsforretningen. Ja, det har vi ikke noget problem med. Vi har en yderst velassorteret og velfungerende købmandsbutik, som ejes af en forening, der hedder Strynø Købmandsforening. Den blev født dengang den tidligere brugs måtte lukke. Der var der en visionær leder af det, som hedder Strynø Smakkecenter, der fik den gode idé at prøve at lave et andelsselskab, sådan at vi alle sammen kunne tage andele. Der er store og små andele, der er nogen. Man har samme antal stemmer til generalforsamling, uanset om man har skudt mange penge eller få penge i. Og ved hjælp af den kapital, som blev tilvejebragt på den måde, lige underkanten af 1 million, lykkedes det at overtage butikken og få den indrettet og få den i drift ved, at man bortforpagtede den. Mm-hmm. Og det er så nu en polak, der har butikken, og han driver den meget kompetent. Og skulle det være noget, som han ikke lige er leveringsdygtig i, så skaffer han det. Og ellers er vi jo i den privilegerede situation, at med en færge er vi slet ikke så isoleret, som mange tror, for vi lander jo inde midt i byen i Rudkøbing. Ja. Der er ikke langt til butikkerne derovre, hvis man skal have noget, som man ikke kan få på Strynø. Nej. I de seneste år har vi haft mange varme og tørre sommer. Ja. Der har været mange markbrænde.
Hvad hvis der sker en markbrand på Strynø? Der har været markbrande på Strynø. Ikke mange, men der skal jo heller ikke ret mange til, før det er for mange. Så har vi et meget effektivt, frivilligt brandværn, der består af, så vidt jeg ved, en 6-8 personer, som har modtaget en elementær uddannelse som brandmænd. Og som en af dem fungerer som en slags stedlig brandmajor, der hidkalder de andre, når det er nødvendigt. Og man har så også en lille brandbil stående fast, sådan at de markbrande, som jeg er vidne om, og en enkelt husbrand, som jeg har vidne om, der er de til stede. Nej, der er faktisk to husbrande, jeg kommer i tanke om, men det er lige meget. Der er brandkorpset til stede og har klaret sagen allerede, inden brandfolkene når frem fra Rudkøbing. Ja. I er jo godt 200 fastboende på Strynø. Hvad med turister? Dem har jeg jo også en del af, vel? Der kom mange turister, har gjort specielt nu her i sommer, hvor vi har haft corona og gratis færge. Ja. Ja, der har det været så mange turister, at der har været enkelte afgange, hvor man har måttet afvise passagerer. Fordi og hvad kan I så tilbyde? Er det sådan fra morgen til aften, eller hvad? Ja, altså vi har jo ingen sådan deciderede turistattraktioner. Vi har en lille køn landsby med smukke, velholdte huse, gamle huse. Og så har vi en gammel mølle, og vi har i det hele taget det der velplejede landskab, der ikke sådan er overfriseret, men altså virker indbydende og inspirerende. Ja. Og så kan man så komme med færgen om morgenen og tage med sidste færge, når man synes, at nu er man mæt. Ja. Her til sidst, Knud, hvordan ser du på Strynøs fremtid? Jeg tror faktisk, at Strynøs fremtid er relativt lys, når man ser på flere andre småøer i sammenligning med det. Når jeg ser på Langeland Kommune som helhed og sognen der, så er Strynø jo et af de sogne, selvstændige sogn jo et, som har haft relativt størst tilflytning. Mm-hmm. Så jeg ser på det sådan, at med de nye muligheder for hjemmearbejde og med muligheden for maritim beskæftigelse, som der også er lidt af i forbindelse med Smagcentret, så ser jeg egentlig ret lyst på Strynøs fremtid. Jeg tror, at Strynø klarer sig. Ja. Nu, Nielsen, du skal have tusind tak, fordi du kom i studiet og fortalte lidt om Strynø. Velbekomme. Og som jeg sagde i min indledning, så har vi også i næste kulturmagasin fokus på Strynø. Der får jeg besøg af en pensioneret læge, Kirsten Havemann, som besøger studiet. Så hermed siger jeg tak for nu, og kan I have det rigtig godt.